lidt langt hen på sæsonen. Der sad de så lidt længere nede i marken, men er på vingerne nu. De sætter sig derovre af landvist herovre i grøften. Jamen, vi har været på godsjagt her til morgen, og vi startede uge hjemmefra, da det var bælragende mørkt, og kørt herud til terrænet. Det er nogle marker med vintersæde på, der ligger ret tæt på kysten og nogle strandenge. Og gæsten, de har gået hernede de sidste dage, så vi har en fornemmelse af, at der var gode chancer i dag. Nu har vi jo så sat sig lidt på, at der var noget mere sne hernede, end der egentlig er. Vi har taget de her hvide dragter på, så vi faktisk bliver ret simpelt kamufleret. Men der er ikke meget sne hernede, så det har været lidt svært, og vi har haft en del fugle, der har slået af på os. Men det går godt. De kan sådan set godt komme over. De er bare for høje lige nu. De sætter sig derovre af. Vi skal jage dem op, der sidder derovre. De er jo nogle lidt bedre lokkere end dem, vi har op. Skyder bare et skud op i luften. Vil vi prøve at gå derover og sætte os? Er du klar? Sådan. Det var faktisk 4 gæster, der havde sat sig her lidt nord for os. Og så kom der en lidt større flok, og så gik de der 4 i luften igen. Og så svingede de her over forbi os. Så det var lidt tilfældigt, men heldigt nok selvfølgelig. Så den landte vist herovre i grøften. Så var der en gås. En ordentlig klump. Ja, det er en stor fugl. Her der. Så har vi en lokker nu. Ja, den er død. Jeg tror, den ramte helt fremme her, hoved og hals og hjerter og det hele. Det pumper jo stadigvæk. Alle organerne, de virker jo nu. Den er død, altså. Det er ligesom en fisk, kan man sige. Sådan. Vi har gjort klar med lokker, og der hvor vi så, de sad i går. Men de ville hellere trække på markeren her noget længere op. Så vi tog en rask beslutning og bare flytte os og satte os her i en grøftekant. Hvor der også ligger lidt sne stadigvæk, hvor vi kan sidde lidt skjult. Men det er selvfølgelig ikke optimalt. Det bliver sådan lidt på chancen, når vi ikke har lokkeren med os. Men nu fik vi da en enkelt, så er vi da i gang. Nu har vi været over at hente nogle lokker. Flytte dem med derover, hvor vi har sat os nu her i grøftekanten. Så de kommer dem der hjem. Det tror jeg helt sikkert. Det var første gang, de var over vinden her. Hvis de var kommet lidt længere op, så havde jeg kunne skyde på den. De vendte lige lidt til højre for dig der. Hvis de lige har taget det slag lidt længere op. Der kommer flere der. Det var sgu da godt, hva'? Man kan nok ramme ham den gamle. Der er nogle marker her, hvor gæssen de har trukket til her i nogle dage. Og de sad hernede i går formiddags var det. Der sad de så lidt længere nede i marken, og det var egentlig det, vi havde stillet an efter. Med lokker og skjul. Det var noget andet, de ville her til morgen. Så nu har vi prøvet at flytte os længere op i marken.
Det er også lykkedes et par gange at få en enkelt gås. De er lidt svære, fordi der er ikke rigtig noget system i det, de vil. Og vi har også støjet lidt med, at de vil sætte sig sådan lidt på afstand af os, hvor vi har været nødt til at jage dem op igen, for at de næste, der kom, de ikke også skulle gå derover og sætte sig. Så det er lidt svært, men de er her gæsten. Det kan være, det er nu. Nej, de svinger rundt. Jeg lå ned og skød. Hvad siger du? Ja, jeg har holdt på den. Jeg var lidt spændt på det her, jeg tænkte, det skulle prøves. Men igen, det var så nogen, der havde kredset lidt rundt nu her. Vi er lidt langt hen på sæsonen, hvor de har prøvet før at være i skudlinjen, tænker jeg. De sætter sig ikke bare, selvom vi har nogle rigtig gode lokker op, så er det noget mistænksomt. Det ser ikke så dumt ud, hvis de bare vil komme lidt længere ned. Dem der kan jeg godt skyde på første gang, tror jeg. Nej. Jeg skulle bare holde mig til den ene. Der skal man pakke fødderen væk her, når det er i hvert fald nogen, der siger. At de ikke må være synlige. Vi troede jo, det var ved at stille lidt af, men så lige pludselig hang der en 4-5 stykker herinde over, og de kom rundt om os, og der fik jeg en skudchance der, hvor jeg faktisk lå ned på ryggen og fik den skudt faktisk lige op over hovedet på mig. Kort derefter, så kommer der temmelig mange igen, og ret hurtigt, der vil de over til vores lokker. De kommer godt nok bag fra os, men jeg ser ligesom, at det er chancen første gang, de kommer forbi os der, og får en enkelt af dem også. Så det går godt. Der er flere i luften nu, så vi sætter os igen. Den har slået landestille ud, den kommer garanteret til os hjemme. Jeg kunne ikke skyde på den før, det var lige over hovedet på dig. Den var ellers på fint skudhold, men den er på vingerne endnu. Lad os prøve at se, om den ikke tager en runde mere nu. Og den kommer til os nu, sådan skrå bagfra. Der har lige været sådan en egentlig gåser, der var voldsomt interesseret i vores lokker her, men den kunne ikke helt tage sig sammen. Og da den var på skudhold, der var det lige hen over hovedet på en fotograf, jeg havde med. Så det lå jeg være med. Og så kørte den faktisk lidt rundt bagefter os og kom forbi en gang mere, men jeg synes, det var på et for langt hold, så jeg fik lov at fortsætte. Så er gåsejagten slut. Vi er ved at have rigget af, og skal bare slæbt grej op til bilen. Det er jo sådan lidt et udstyrstykke, sådan noget gåsejagt. Der får man travet nogle ture ud over nogle plørede marker. Men det er det værd. Det giver nogle rigtig fede oplevelser. Så nu lukker vi ned for i dag.